Nej, vi starter lige med at skrive sætninger op for den generelle andengradsligning. Og en andengradsligning er, når er ax i anden plus bx plus c er lige med 0. Og a skal være forskellig fra 0. Og når vi snakker om andengradsligningen, så snakker vi også om diskriminanten, som er d. Og diskriminanten er b i anden minus 4ac. Og der gælder det, at hvis d den er mindre end 0, så findes der ingen løsninger. Hvis d er lige med 0, så findes der en løsning, og det er minus b divideret med 2a. Og hvis d er større end 0, så findes der to løsninger. Og det er minus b plus minus kvadratroden af b, som er vores diskriminant, divideret med 2a. Ja, vi vil så bevise den sætning, vi skrev op før. Og til det, der skal vi bruge første kvadratsætning, som er p plus q i anden er lige med p i anden plus det dobbelte produkt, som er 2 p q plus q i anden. Det er første kvadratsætning. Og nu begynder vi at bevise sætningen. Og der skal vi bruge andengradsligningen, som er a x i anden plus bx plus c er lige med 0. Og så ganger vi med 4a på begge sider. Det bliver 4a i anden x i anden plus 4a bx plus 4a c er lige med 0. Fordi alt gange med 0 er 0. Så lægger vi b i anden til på begge sider. Det bliver så 4a i anden x i anden plus 4a bx plus 4a c plus b i anden er lige med b i anden. Så trækker vi så 4ac fra begge sider. Og det bliver så 4a i anden x i anden plus 4a bx. Så trækker vi 4ac fra plus b i anden er lige med b i anden minus 4ac. Det her er også vores diskriminant, så vi kan bare skrive 4a i anden x i anden plus 4a bx plus b i anden er lige med d for diskriminanten. Så omskriver vi det første og det andet led, og det bliver til 2 parentes 2ax i anden plus 2 gange 2ax gange b plus b i anden er lige med d.
Og her skal vi så bruge vores kvadratsætning. Ja, vi bruger første kvadratsætning, som siger, at det der står her, det kan også omskrives til parentes, vores andengradsligning. Nej, ikke vores andengradsligning. 2ax plus b i anden er lige med b. Så for at finde ud af x, så skal vi så dele op efter, hvad d kommer til at være. Og hvis d det er et negativt tal, så er der som sagt ikke nogen løsning. Og det er der ikke, fordi at vores venstre side af lighedstegnet enten er 0 eller positivt, på grund af at det er opløftet i anden, hvor højre side af lighedstegnet er positivt, og et positivt og et negativt tal kan aldrig være lige med hinanden. Så derfor er der ikke nogen løsning til d er negativ. D er lige med 0, derimod har vi en løsning. Og hvis d er lige med 0, så skal potensen også være 0, før det kan stemme overens. Derfor bliver sætningen 2ax plus b er lige med 0. Og så begynder vi at løse den. Og vi smider b over på den anden side af lighedstegnet, så det bliver 2ax minus b. Og vi dividerer med 2a for at få x til at stå alene, og det bliver så x er lige med minus b divideret med 2a. Det er så den ene løsning, vi har i d er lige med 0. Ja, og så går vi over til d er positiv, og der ved vi, der har vi jo så sætningen, der hedder, ja, hvis vi lige skriver d er positiv, så ved vi fra tidligere, at så har vi ligningen heroppe, 2ax plus b i anden er lige med d. Lige med d. Og for at løse en potens, så sætter vi den i kvadratrod, og så kommer ligningen til at hedde 2ax plus b er lige med plus minus kvadratroden af d. Og så smækker vi lige som før, så smækker vi minus b over på den anden side af lighedstegnet, eller vi smækker b over på den anden side af lighedstegnet, så det bliver 2ax er lige med minus b plus minus kvadratroden af d. Og vi dividerer med 2a på begge sider, for at x skal stå alene, hvilket så betyder, at ligningen hedder x er lige med minus b plus minus kvadratroden af d divideret med 2a, og dermed er sætningen bevist. Så vil vi snakke om parabolens placering i et koordinatsystem. Og en funktion, hvor fx er lige med ax i anden plus bx plus c, hvor a som før ikke må være 0, kaldes et andengrads polynomie. Og i et andengrads polynomie, så er a, b og c, de er ligningens koefficienter, eller polynomiets koefficienter. Og bx kaldes førstegradsleddet, hvor at c er konstantleddet.
Ja. Ja. Og ved parabolens placering i et koordinatsystem, så ved vi, at hvis A er større end 0, så betyder det, at parabolen er glad. Altså grenene vender opad. Og hvis A er mindre end 0, er parabolen sur. Altså grenene vender nedad. Så kan det også siges, at hvis tallet A er meget langt fra 0, så vil parabolen være meget stejl og smal, hvor at hvis tallet A ligger tæt på 0, så vil den være meget bred og flad. Yes, om et andet grads polynomie, som jo er fx, er lige med ax og i anden plus bx plus c, ved vi, at diskriminanten, som er d, er lige med b i anden minus 4ac. Der ved vi, at hvis d er negativt, så skærer parabolen eller andengradspolynomiet ikke på x-aksen, hvor at hvis d er lige med 0, så skærer den et sted på x-aksen, og det er i minus b divideret med 2a på det her punkt. Og hvis d er positiv, altså større end 0, så skærer den 2 punkter. Som vi også snakker om tidligere, så er det første punkt, det er minus b minus kvadratroden af d divideret med 2a, hvor det andet punkt er minus b plus kvadratroden af d er lige med 2a. Yes, for et andet grads polynomie, som sagt før også er fx er lige med ax i anden plus bx plus c, gælder, at hvis d, diskriminanten, er positiv, så har vi to rødder, som er R1 og R2. Og der er faktoroplysningen, at fx er lige med a x minus r1 x minus r2. Hvis d, diskriminanten, er lige med 0, så findes der en rod er et mærke, og der gælder faktoroplysningen fx er lige med a x minus r et mærke i anden. Eller bare, nej, fuck. Yes. Bare R1 i anden. Og hvis d er negativ, altså hvis d er mindre end 0, så findes der ingen rødder. Så findes der ikke nogen faktoroplysning, og dermed ingen rødder. Yes. Så tager vi det første bevis af den første sætning, hvor diskriminanten er større end 0. Og der havde vi, at der findes to rødder, R1 og R2, og faktoropløsning er f af x lige med a x minus r1 parentes slut x minus r2.
Og så vil vi vise, at vi til sidst får andengradspolynomiet, altså ax i anden plus bx plus c. Det er det, vi skal finde frem til sidst. Så begynder vi bare at regne det her ud. Så har vi x minus r2. Så ganger vi x med x og x med r2 og minus r1 med x og minus r1 med minus r2. Så vi får a, der står stadig uden for parentesen. Så får vi x i anden minus r1x, fordi vi havde ganget r1x sammen. Og så får vi minus r2x plus r1 r2, fordi vi til sidst ganger de her to. Og så bliver det plus, fordi der er to minuser. Skal vi vende den her igen. Og så regner vi lidt videre, og a det står stadig uden for parentesen. Så x i anden minus ny parentes r1 plus r2. Så x plus r1 r2. Så skal vi så have regnet rødderne ud fra før. Og i det udtryk optræder summen af rødderne R1 plus R2, og produktet af rødderne R1, R2. Og det er så de størrelser, vi skal regne ud. Så rødderne i andengradspolynomiet er R1 lige med minus b plus kvadratroden af diskriminanten divideret med 2a. Og R2 lige med minus b. Det skulle være plus herovre. Så minus b plus kvadratroden af d. Så er det minus b minus kvadratroden af diskriminanten divideret med 2a. Og så bliver summen af rødderne r1 plus r2, hvor vi så skal have lagt de her to udtryk sammen. Vi skriver dem op igen. Så minus b plus kvadratroden af diskriminanten plus der divideret med 2a. Så minus b minus kvadratroden af diskriminanten divideret med 2a. De her to udtryk skal vi så sætte sammen, så det bliver minus b derfra plus kvadratroden af diskriminanten minus b og minus kvadratroden af diskriminanten. Og så har vi stadig 2a hernede. Det kan vi så regne videre på. Så det bliver minus 2b har vi tilbage. Kvadratrødderne de går ud med hinanden. Der står minus der og plus der. Så har vi 2, hvor der står minus b. Så minus b minus 2b. Og så har stadig 2a fra før, så vi ikke kan gøre noget ved. Regner videre. Nu står der så 2, både i tæller og nævner. Så kan vi få totallet væk, så det bliver minus b divideret med a. Før der fandt vi summen af rødderne. Nu skal vi finde produktet af rødderne, og der bruger vi den tredje kvadratsætning, som ser sådan her ud. P plus Q, det er bare
noget tilfældigt, det er sat i bogen. Parentes og en ny parentes. Så p minus q, som så bliver, når man ganger p med p og p med minus q og så videre, så får man til sidst p i anden minus q i anden. Og det er den her Der kvadrat. står plus. Det skal være minus. Det er den kvadratsætning, vi skal bruge til at regne produktet ud af R1, R2. Og der var det jo, at vi havde minus b plus kvadratroden af diskriminanten divideret med 2a. Og nu har vi så et gange, fordi vi skal finde produktet af det. Så minus b minus kvadratroden af diskriminanten divideret med 2a. Så ganger vi ind. Og det her gangetegn kan man jo så også lave ved at netop inddrage kvadratsætningen, så man sætter parentes omkring de enkelte led. Og det samme hernede. Så vi får det til at stå på den her måde. Minus b kvadratroden af diskriminanten. Parentes slut, ny parentes. Minus b minus kvadratroden af diskriminanten. Og hernede har vi så allerede ganget videre, så vi får 4a i anden. Så vi kan regne videre på det. Der ganger vi så ved hjælp af den tredje kvadratsætning, så vi får minus b i anden. Minus kvadratroden af diskriminanten i anden. Og vi regner videre. Så får vi b i anden. Fordi vi skal have opløst parentesen. Altså minus diskriminanten divideret med 4a i anden. Det er lige med b i anden minus ny parentes b i anden minus 4ac. Og så dividerer vi stadig med 4a i anden. Vi kan regne videre på det, så vi får 4ac divideret med 4a i anden. Og 4'erne er gået med hinanden. Og sædet bliver stående. Vi får C her. C divideret med A. Så sætter vi alle vores resultater i sætningen. Så vi får... Vi kan lige skrive sætningen op igen faktisk. AX minus R1, parentes og ny parentes. X minus R2. Så sætter vi alt det vi kender ind i sætningen. Og vi sætter A. Det er stadig uden for parentesen. X i anden. Minus X. Og så har vi gange med minus B. Og A hernede. Og plus CA fra før. Det er slut. Det kan vi så regne lidt videre på. Så vi får gange A ind. Så AX i anden. Plus BX. Plus C. Så skal vi have bevist sætningen for, når diskriminanten er lige med 0, og der så kun er et nulpunkt. Og der skal man bruge sætningen A parentes x minus R1
parentes slut, og så i anden. Og så kan vi så bruge den anden kvadratsætning til at komme videre med den her sætning. A det er så stadig uden for parentesen, så siger vi x i anden, fordi vi har fået i anden ned i x, minus parentes b minus 2a i anden, plus det dobbelte produkt, som er den anden kvadratsætnings, det den medgør. Og så har vi, så det hedder 2x b divideret med 2a. Nu må vi så godt prøve at løse det her. Jeg har opløst det her. Der står stadig a uden for parentesen. Og så har vi x i anden. Der står også minus deroppe. Så når vi ophæver parentesen, så giver det til plus, og vi kan samtidig sætte det i anden. Så det giver plus hernede, b i anden, divideret med 4a, plus det dobbelte produkt, hvor vi kan sætte gange 2 gange x op i tælleren. Så vi har 2x b. Ja, vi skal lige have slettet det her minus herovre. Så passer det. Så 2a. Så ganger vi så a i hele stykket. Så det giver ax i anden plus C. ja, plus c. Det kan du forklare senere. Ja. Jo. Og så herovre de sidste led, der har vi jo gang a ind. Totallerne går ud med hinanden. Og a'erne går også ud med hinanden. Der står også et a heroppe i mængden her. Så vi ender op med bx. Når du ganger A ind i parentesen. Ja, det er nogle gange a i parentesen. Og så har vi sådan set bevist, selvom det står lidt i den forkerte rækkefølge. Så vi lige skal gøre. Så vi er nået frem til det, vi skulle. Plus bx plus c. Hvis vi skal forklare, hvordan vi fik, at b i anden divideret med 4a giver c, så skal man have fat i diskriminanten. Og vi ved, at d er lig med b i anden minus 4ac. Det var lig med 0 i det her tilfælde. Så vi se her. Og så kan vi sætte b i anden over på den anden side af lighedstegnet. Så det er minus 4ac. Nej, omvendt. Vi sætter minus 4ac over på den anden side af lighedstegnet, så vi har b i anden lig med 4ac, hvor minus går væk, fordi man kan sætte over på den anden side. Og så kan vi isolere c ved at sige b i anden divideret med 4a lig med c. Og det er jo det samme, der står her, som så står herovre. Så kan vi så have lov til at sige, at det er c. Det er på den måde, vi har fundet det.